Velkommen til Barbaratorium, Laboratorium, eksperiment med kunst, tegning, maleri, eksperiment med dig selv og din historie. Mit navn er Barbara Wilson. Det er sommer. Det 1. juli i morgen, og næsten alle sammen går på sommerferie, og i stedet for at holde helt fri, så tænker jeg at sætte dig med en sommeropgave. En opgave, som kan bevise, hvor meget du gemmer, hvor meget kreativitet ligger ind i det, og hvor meget du kan åbne dig for forskellige måder at tegne på, eller forskellige måder at tænke på. Du skal bruge en af de 4 materialer, som jeg har præsenteret i mine tidligere videoer, som ligger under videoarkiv på barbaratorium.dk. Og så skal du bruge som objekt dig selv, eller nogen, som du har lyst til at portrættere. Du skal lave minimum 3 tegninger. Den første realistisk tegning. Nummer 2 ekspressiv. Og nummer 3 abstrakt, non-figurativ, kubistisk. Eller hvad er det, du finder på, hvordan du kan takle det emne. Jeg viser her de 3 forskellige eksempler i forskellige udgaver, som du kan få lidt inspiration fra, men også for at vise, hvad er det, jeg mener, når jeg snakker om de 3 forskellige tegninger, og hvordan man kan takle et portræt på 3 forskellige måder. Det bliver dine tegninger, det bliver dine streg, men du kommer til at skifte måde at tænke på, når du kommer til at tegne nummer 1, nummer 2, nummer 3. Fordi i tegning nummer 1 kommer du skal tage stilling til proportioner. I tegning nummer 1 du skal tænke på, hvor højt, hvor bredt dit hoved er, hvor ligger de vigtigste linjer og karakter i ansigt. I tegning nummer 2 skal du bruge lidt tilfældighed, skal du bruge din ekspressiviteten. Du skal gå til tegning meget mere umiddelbart, og du skal bare på en eller anden måde gå den hurtigere og mere ekspressiv. Og tegning nummer 3, du skal på en eller anden måde have en koncept over, hvad er det, du har lyst til at tegne, og hvordan du har lyst til at forandre din tegning til abstrakt tegning, som stadigvæk selvfølgelig handler om portræt. Det er en meget også god idé at hænge dem op sammen, eller hver gang, når du laver en ny, hænge dem bare på væg og begynde at sammenligne dem, hvor forskellige de er. Opgave er god, fordi du lærer at åbne for nye måder at tænke på. Du lærer at åbne for din kreativitet, og du faktisk kan være meget overrasket, hvor meget du gemmer i din personlighed og i din streg for dig. Så det er, vær modig, vær vild, vær eksperimenterende, og prøv at lave minimum de 3 tegninger. Jeg håber, at når du har lavet de 3, så har du lyst til at lave igen og igen nye 3 tegninger, fordi man faktisk får meget lyst til at prøve på anden måde, eller en ny måde at gøre det på, og man får lysten at lave flere udgaver af nummer 1, og flere udgaver af nummer 2 og nummer 3. Så gå godt i gang, have nogle virkelig dejlige sommerlyst til at arbejde med den opgave, og have det virkelig sjovt. Hvis du er i tvivl, hvad den handler om, så send et spørgsmål til mig på mail@barbaraWilson.dk, og jeg vil meget gerne svare på alle de spørgsmål, som bliver sendt til mig. Men også når du har lavet tegninger, så send et digitalt foto til mig. Jeg vil gerne vise dem på min hjemmeside barbaratorium.dk. Ha' det rigtig, rigtig god sommer og god arbejdslyst. Prøv at lave det opgave og have det sjovt. Jeg håber, vi ses igen.